Nå, vi er i London nu, og yes. Stephanie. Steffi. Okay, Steffi, skal jeg huske, at jeg kalder Stephanie hele dagen, tror jeg. Har vundet vores sidste live video 11, hvor man kunne vinde en tur med Peter og mig. Og lidt hjælp til at blive bedre til at fange noget fisk. Og vi er i London i 6-8 timer. Det er længe, jeg har lyst til, ikke? Jeg fanger en masse af fisk. Og Steffi, ikke? Jo. Steffi har taget sin mand med. Ja, det var så ikke lige, det var en streg i regning. Ja, det var ikke helt planlagt det her, det var det ikke. Nå, vi brugte så meget tid på at udvælge en til. Jeg stod ikke særlig meget, jeg så bare pigen om til det. Jeg så. I det tempo der. Der er fisker. Så vi er ved at være klar. Nå, jamen, jeg vil sige, at til at starte med, det allervigtigste, når vi tager ned til Nysø, det er at finde en god plads. Så 80% af de fiskeri, det starter allerede nu. Nu har jeg vist nyt det, for jeg har skyndt mig ned at tage en af de gode pladserne, ikke? Men altid, når du kommer ned til en sø, hvis du ikke kender søen, kig lidt rundt og se, kan du se nogle fisk et eller andet sted, eller er der nogle steder, hvor du kan se, at der ligger fisk på land, fordi de har fanget godt, så er det en god plads. Så 80% af vores fiskeri, det starter allerede, inden vi kommer ned til søen, det er at finde den rigtige plads. Og vi så enten har fundet den plads, vi tror, der er den bedste, eller ikke ved, hvor det er, henne vi starter, så starter vi gerne med en spoon i nogle kras farver. Og så prøver vi at affiske og se, hvor mærker vi nogle nap henad. For hvis der er mange fisk, så mærker man også relativt hurtigt nogle nap. Der er fisk igen allerede. Så fik han nummer to. Ja, men det er en god plads det her, Jørgen. Vi må hellere til at komme i gang sådan, at... Han skal ikke være dem alle sammen. Ja. Det starter overstået frem alligevel. I det tempo der, så tager det ikke lang tid. Men lad os gøre en sputstak klar. Og så gør vi det, at vi affisker lidt her i lidt forskellige dybde, forskellige tempoer. Og når vi gør det, så skifter vi til det næste. Ja, fedt. Er det en af de store? Det skulle da godt, vi har kaffe med, så vi kan da sidde og drikke resten af dagen. Ja, det kan godt gå hurtigt. Ja, det er en god plads, det her. Der har altid været god plads, det her. Og der har ikke været nogen i morges. De stod alle sammen på den anden side og kastede herovre imod. Den er god, den her. Ja, den ser rigtig stor ud, faktisk. 1,5 kilo? 2? Ej, et stort fisk i London er sådan noget 1,5-2 kilo, jo. Jamen, det føles bare monster, ikke? Det er det kolde vand. Det er jo altid koldt vand her. Nå, der er ikke nogen, der står i kø for en net af fisk. Nej. Men han er en voksen mand, han kan klare sig selv. Jeg skal nok hjælpe her. Jeg har overskud. Sundheds er en grim ting. Ej, den er fin, den her. Det ser rigtig flot ud. Også den størrelse, hvor fiskkvaliteten er bedst. Du, når du føler, den er klar, så trækker du den hen i nettet. Så har jeg ikke mistet din fiskbillede. Ja. Det var der, ikke? Værsgo. Jeg takker. Prøv at se, hvor fin den var. Jeg holdt krogen også ud. Til lykke med den. Ja. Stephanie, ved du hvad jeg så? Hun hedder Steffi. Stephanie. Det er sådan ligesom det halve af Stephanie. Ja. Stephanie. Du mærke til, at det første du gjorde med en blink, som du aldrig fisket med før, det var, at du kastede den helt over på den anden side. Ja. Du ved ikke, hvilket tempo, der skal køres i. Nej. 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 Så det er egentlig bare at gøre et eller andet, bare for at gøre noget. Ja. Jeg vil tage et kast, der er 2 meter lang. Og så prøv at se, hvornår flakker den sådan der. Mm. Prøv at tage det et lille kast, og så se, hvilket tempo synes du, den går bedst i. Bare hold den lidt i overfladen. Men... Og det er også mørkt vand på det tidspunkt. Ja, men du kan se, at der er brækkerne rigtig fræk. Ja. Det er sådan, du ønsker, den går hele tiden. Så kigger du på dit hjul. Det er det tempo, jeg kører i. Ja. Så er det, du gør, når du kaster langt ud. Fordi ellers aner du ikke, om dit blink går ordentligt, eller det bare... Der er faktisk en del blink. Som kun går godt, når du går det i en helt specifik tempo. Ja. Sådan som det blink, du er rigtig glad for at bruge med den store ske. Den kræver faktisk, at du rammer meget nøjagtigt tempo, før den brækker rigtigt. Ja. Og hvis du bare kaster ud i uden at lige have det indkodet i din hånd, hvilket tempo du kører med, så fanger du ikke noget hele dagen. Nej. Altså, så er du i hvert fald heldig, hvis du fanger noget. Ja. Men hvis det blink går godt, så er der større chance. Så næste gang du skifter, lige tag et prøvekast, se om det går godt, og så de lange kast. Okay.
tror jeg rigtig mange, der gør det samme, bare lige der. Ja, lige det tager bare ud i soppen, og så prøver vi. Over på den anden side, men, ja. Men hellere fisk den arm, man har på, rigtig godt, end at fiske den lang tid. Ja. Så det var et tip nummer to. Ja. Og hvis du bare kunne huske to eller tre af tingene, ikke? Som garanterer at få det øger chancen. Ja. Så er man stadigvæk bedre stillet end ja, hele tiden, hele tiden, hele tiden. Ja. Det som vi, når vi vælger spoons, starter med, det er typisk stor kontrast eller stærk farver for de nemme fisk. Ja. For de nemme fisk, de reagerer mange gange hurtigt på sådan nogle ting. Når vi så finder ud af, okay, efter bare alene 5-10 kast, at der ikke sker noget der, så går vi mere rolig og forsigtig farver for at se, jamen, er det lidt gul i nuancer eller et eller andet. Og hvis du finder så en eller anden system, hvor der er nogle farver, de reagerer på, så er den farve, de reagerer på med gummi, og det er den farve, de reagerer på med bait og det hele, så er der et eller andet den årstid, der gør, at de trigger på den farve der. Okay. Så der er der også, altså det kan du bruge til resten af dagen. Ja. Hvis du ikke har bid i 10 kast, tag lidt med, så skifter vi blink. Okay. Så er det en anden farve. Så jeg har taget alle tierblikene med fra Paladin af. Det er sådan en fin boks her. Og gør det samme som Stephanie. Jeg tager en stærk farve og starter med. Og hvis det ikke giver mig noget, så går jeg over i det, som jeg vil kalde en rolig, naturlig farve. Som sådan en som den her. Så lad os prøve at se, hvad der sker. Ja. Det kan da ikke. Som helvede. Det kan være så langt. Inden bagved. Der er ikke noget heller, det er bare systematisk at kaste rundt, og så tænke her og der. Hvor er der fisk henne, altså? Hold da kæft, giver du? Hold da kæft, hvad laver du her? Jamen, bare hold den. Bare hold den, kan du ikke holde den? Jeg skal nok lige fikse din line bag. Nå, jamen, jeg var heldig. Første blink med nogle krasfarver. Det jeg starter med, det er at kaste en vifte lidt her og der. Og på den måde hurtigt farvefisk noget vand, og så ser hvor er der nogle af de nemme fisk, han er. Det her, det var absolut en af de nemme fisk, der skulle ikke møge til. Så, er den over en kilo? Den er ikke over en kilo, nej. Det er en af de nemme, der er. Det er Jesper standard. Det er en af de helt små, der. Men vi er i gang. Så kan vi gå i gang med den næste teknik næste. Nu kommer der fisk, og så er der altid en hugperiode. Lidt usportslig at fiske, lige der hvor fisken blev sat i den første kvarter 20 minutter. Så det vi gør, det er, at vi lader lige fisken komme i her, så går vi lidt ned midt på søen, og hvor kaster er. De skal nok komme ned til os alligevel, og de kan næsten ikke undgå at fange noget. Men det er det dejlige af Lund, om der kommer fisk 3-4 gange om dagen. Det er jo helt... super luksus. Ej, han sætter min med i. Så er der fisk. Vi har en YouTube-gæst med i dag, jo. Ja, nå. Så, fantastisk. Vi skulle gerne have lidt held, og så se, om vi ikke kan. Stephanie. Jeg kommer ikke til at huske det i dag, det gør jeg ikke. Ikke nemt. Nej. Steffi, hun skal gerne have lidt succes. Ja, selvfølgelig. Og så laver vi lige nogle tips og trick til, hvordan de fanger nogle fisk. Ja. Ja, det fortæl lidt godt om søen, ikke? Det munter I at komme med i hvert fald. Ja. Vi fik jo 8 timer, det jeg tror ikke, vi kan være 8 timer, men vi hygger os i hvert fald, ikke? Ja. Og tage noget kage med om ting og sager. Ja, men det er perfekt. Må vi se. Kan være, der er andre ved søen, der også vil have hjælp bag? Ja. Jo, men det kunne sagtens være. Ja. Der er lidt af hvert, men ikke også, at der kommer der op, der familie. Og vi ser fisk overalt. Ja. Hvad er det lige nu? Sådan 1-1,5 kilo til, eller sådan noget? Ja, det svinger lidt. Men mange af ligger de der 1-1,5, og så... Ja. Men der går også 2,5-3 kilo. De er blandet. Nå, okay, der kommer sådan noget i gang. Ja, det gør der. Så der er en lille bonus for fætter der, som roder meget. Det kan der være. Ja. Vi kører med det blandet lige nu. Ja. Det er lige ved, hvad vi kan få fat i. Men er det ikke... Hvor stor var den der? Er det fanget Jo, der er en af dem, der tror jeg, der er et par kilo i hvert fald, ikke? Ja. Og så har vi et par på 1,5 kilo også. Ja, fint. Så det er det. Ja. Sådan der. Så er det liv igen. Det er nu lidt succes, inden der kommer fisk i, og så kommer der lige en gang imellem sådan en hugperiode. Vi kunne se, over på den anden side fangte de fisk. Det er måske 10 minutter efter, der kom fisk i. Og når de fangte fisk, så er vi godt klar over, så er det nu, det sker. Så er det med at have linerne i vand, så skal vi ikke stå her og snakke. Og ganske rigtigt. Det gik ikke 3 sekunder.
så er vi også fisk. Go in again? Ja, det er. Hold da. Hvor mange er I fanget? Den er jo... Den er kæmpe stor. Åh, oh, der var hug. Åh, oh, åh, oh, åh, oh, der var den. Der var dobbelt hug. Den tog den, tog den, tog den. Peter, du går bare hen og stiller dig på den gode plads den i hjørnet. Kom her hen af mig også. Og så får du lige min stang og prøve lidt også. Det er jo en lille en. Hold da op, hvor er du savlig? Så kan du tage nettet, så tager jeg lige den her i hånden. Ja, det er da. Ja, det er det store, men flot. Du er da mega irriterende, faktisk. Ja, det er sagde, men det er godt. Så, når du har den inde, så får du lige lov til at prøve den her. Og der er mere held i den her. Så bytter vi lidt, så tager jeg min gamle stang her. Så bare lige husk håndtaget, vender forkert. Hvor vender forkert? What the fuck? Så var jeg ikke til forskel. Fordi jeg er venstre hånden, så det sidder i en anden side. What the... Hvor er det der med forhovedet, mand? Nå ja, så skal du have sådan en, hvor man kan spise håndtaget på. Det kan du også, du kan bare vente. Nej, det her det er det fint. Jeg tror bare, at det kaster skatter over i højre hånd. Ja, det er jo så også det, jeg gør. Altså, jeg kan godt stå og... Jeg kan godt ændre det, men jeg kaster altså bedst, som jeg plejer. Altså. Men det var ikke lige det, jeg havde forberedt mig på i morges, at jeg skulle kaste, at jeg stod fisk venstre hånden. Jeg burde faktisk gøre noget ofte, Peter, det her. Det er faktisk en god idé til udfordringsvideo, det her. Vi er spændt på, når jeg skal tilslag. Jeg tror bare, min venstre arm den er for langsom. Det er jo sådan, jeg har det med højre, altså. Ja. Jeg har jo fordel, Jesper. Ja. Jeg har venstre hånd. Ja. Den udfordring tager jeg hjem. Ja, det skal du ikke have, så kan jeg godt rette. Kan jeg kaste min venstre hånd? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke stille mig om, det kan jeg ikke. Hvordan kaster det ellers? Det er faktisk ikke lækkert at kaste. Det er faktisk mere lækkert at kaste, end jeg lige havde regnet med. Men det kan komme, at noget større jul. Ja, fordi, jeg skal fortælle dig hemmeligheden. Hvis jeg nu står ved siden af dig med det her lille jul, mm-hmm. Og vi kaster på det samme fisk hele dagen. På et eller andet tidspunkt kan skrabe dem så langt ud. Du kan ikke kaste dem. Ja. Jeg kan kaste 20% længere end dig. Så jeg kan kaste, jeg kan fange fisk lidt længere tid end dig. Ja. Og det er et koncept der, ikke? Så kan jeg godt lide at have det en smule bedre end ham Signe altid. Ja, selvfølgelig. Kan finde 1-2% hele tiden. Ja, prøv at... Det får du lov til det der. Det er lige fint dig. Det er nu fanget en første kast, og du flækker dig bedre. Så har vi taget 100 kast med spune, jo? Cirka. Ja, nu er den du. Vi har fanget et par fisk. Du har ikke været heldig endnu. Det kommer. Så gør vi næste skridt. Nu har vi prøvet spune af, og vi har set, hvordan de reagerer på spunene. Jeg synes, det har været lidt mere roligt og forsigtigt hug. Nu skifter jeg over til gummi. Prøv at gummi. Køre gummi lidt langsommere. Det føles lidt mere naturligt for fisken, når den bider i det her bløde materiale. Og lad os se, om det er bedre. Og til sidst tager vi noget fløjt fiskeri. Og til aller sidst, så tager vi noget fedt fiskeri. Bundfiskeri. Ja, eller bundfiskeri, ja. Det gør vi. Du har aldrig prøvet at fiske med Big Hanky. Jeg har kun taget nogle kast med den, men jeg har bare ikke fanget fisk på dem.
For jeg kan se, at jeg har krukken forkert, faktisk. Nej, jeg tror, den er drejet så lidt. Okay, jeg vil egentlig gerne, at han sidder der i midten, sådan at den... Okay, jamen det, den gave det er sådan, den, så den, jeg skulle gerne gave sådan her over, den går sådan her i vandet, så... Okay. Jeg tror bare, den er drejet, fordi den sidder under spænd. Ja. Men en blød, dejlig blød spids, ikke også, så man... Mm-hmm. Fisken ikke så nemt mærker, når den trækker i det. Det skal gerne føles blødt, naturligt og roligt. Så hvor jeg har en spændestang og hård og meget, meget hurtig reaktion, så er min gummistang typisk en blødere spids, så den kan trække lidt i det, uden at mærke det. Så lad os prøve at se. Big hanging. Så tager vi igen det her med det gode kort kast. Jeg ved godt, det er ikke... Nogle gange fanger man det der. Så lad os prøve at se, hvor langsomt jeg fører den ind. Ej, der er ikke ret på, helt ærligt. Men jeg prøver på at føre den så langt, så den ikke gør noget som helst. Okay. Det har jeg så. Helt stille og roligt. Og det er den følger en lille smule, det er det eneste. Og så starter den sådan set en naturlig. Så jeg ned til fisken derovre. Lad den lige sådan lidt ned, fordi jeg tror ikke, det går helt op i overfladen. Og så smager den her langsomt bevægelse. Okay. Og det kan godt være, at den lige napper lidt på fiskensætten. Men når den har den i munden, så er det ikke skidt. Det er ja. Lad os prøve. Hvorfor gør den det? Det er fordi, at lignen forfatter rundt om topøjet. Altså, lige præcis den kraft der. Jeg tror, du skal lave et lidt længere kast, så lidt svirp. Det er et gummi, det er et stort, tungt gummidyr. Ja. Så har det lidt længere tilbage, og kaster lidt mere ligesom med et fløj eller et eller andet. Det er relativt tungt, du laver, så får du sådan et lille bitte. Ja. Og så tror jeg kun, du aktiverer toppen af klingen, og så gør den bare lidt. Ja, det er det. Lige præcis, det der er meget bedre. Ja. Jamen, vi har prøvet spule nu, vi har prøvet gummi. Mm-hmm. Fiskene har været utrolig forsigtige. Vi har set nogen på overfladen, men de gider ikke rigtig noget. Nej. Kommer ikke engang specielt meget efter, og vi står en del ved søen, så de spurgte jo, hvis de overfladen ville noget, så burde de jo komme op og tage det. Så nu går vi over og skifter over til, jeg har vores fløjstang, det er sådan en chakra, det er en meget dejlig blød stang, og jeg har til dagens anledning sat en fejlstik på. Den har nogle fordele, jeg vil komme ind på senere, så I kan se, hvorfor vi fisker med det. Der er et stykke glas på og en svivel, og så starter vi med sådan en af de her kodaer. Den er allerede på så mange sten allerede sammen, der er kiste ligesom, jeg ved ikke hvad. Lad os prøve. Jeg tror, jeg sætter lige dybt efter, at det går lidt længere ned i fisken. Jeg kan lige nogenlunde dybt i posten. Jeg tror godt, at det skal tage så meget der. Og så lige sådan, at det er kast, og der er fint der. Værsgo. Kom skridt i det. Imod mig måske, så rammer du ikke stængerne bagved. Du er venstre hånd, du vil gerne over venstre skulder, ikke? Jo. Ja. Perfekt. Rigtig god ting er, hvis du kan nå at sætte en pegefinger på spolen lige indenom, hvad nu ved jeg godt, det er spejlvind for dig, det er helt. Når man sætter fingeren på spolen, så retter det helt så ud. Ja. Fordelen ved sådan en fejlstik, du skal altid have elektrostik, når vi har gummi på, fordi den fanger ikke, når den ligger til. Den skal have et struktur lidt. Det er, hvis fisken tager den, mens du svømmer mod dig, så mærker du ikke stangen. Men sådan en fejlstik drejer sig ud til en af sigerne. Okay. Så det øjeblik, at din fejlstik opfører sig mærkeligt, så giver du allerede til slag. Okay. Allerede inden du mærker fisken. Ja. Bare fordi fejlstikken den går ikke mærkeligt. Så hvis du lige pludselig begynder at dreje ud i sigeren, så er der til slag, så er der allerede en fisk derhen, så er du et sekund foran fisken. Alle to. Det kan man ikke på rigtig andre fløjte. Der har den sin speciale. Jeg har altid kørt helt ind til mange af håbene kommer først. Helt ind for at se, om folk kan rotere. Ej, mand. Ej. Man kan godt mærke, den her stang er noget længere end min. Ja, men det gør det nemmere at kaste med det, når du har større dybde på. Ja. Hvis du ønsker at fiske dybde, som vi, jeg tror, de får lidt dybere nu, så hjælper det lige at
og justere der lidt. Ja. Ja, det er den der. Sådan. Jo, skal du ikke vi beholde stangen, hva' Peter? Ja, det var sgu. Ah, Så slog sohanen til der alligevel, eller hvad? Hvad farve var det? Fordi nu skal vi høre farve. Det ved jeg i hvert fald ikke. Det var Peter, der havde rækket den. Han gad ikke. Ej, den der mokka. Det er den der kaffe latte, den sol. Den er. Og så Peter, han kærer også lidt. Jeg skal hente lige hans midt en gang. Det fanger bare på alt i dag, jo. Ja. Den kom der, han er fanget. Endnu en store igen. Ja, ja. En fin en. Ja, ja. Tillykke med. Tak, tak. Og det er jo, synes jeg, at det er en dyr hobby, fordi man bliver fældt til det hele, ikke? Man vil gerne prøve lidt af det hele. Det er det hele. Ja, det er en fisk, som her. Åh! Oh! Hej! Ramte du af på landet, eller hvad? Ramte du af hende? Nej, ramte du af stangen endda? Wow! Wow, fik I det med på kamera? Fætter, han fanger personen på modsatte side. Han stang i luften med sin. Så er man ved at... Og kan du forstå, hvorfor jeg er bange for at gå bag ved ham? Ja, det kan jeg faktisk godt. Det er en af de personer, jeg er ekstra opmærksom på besøgen altid. Eller også, så er det bare fordi Fætter, han er lidt fældig i vandet over. Det kan også være. Fordi jeg har fået en længere stang. Fået en længere stang? Jeg har kastet den længere. Ja. Jeg har været til den der 72, der er jo. Ja, ja. Jeg har fået 33, jo. Ja. Jeg lover lige. Det er bedre. Det kan være, jeg kan få min libolur igen. Var det en libolur? Ja, min, det var en libolur. Jamen, sådan kan det gå. Så var der fisk, mens vi sad og snakkede der. Det er sjovt. Så er de mere, til det, der ligger stille og roligt, hva'? Ja, lige nu. Ja. Det må ikke bevæge det. Men det må vi ikke... Lad være med at sige til fætter, at passiv fiskeri, det vinder i dag. Men lige nu det ser det ud som en passiv fiskeri. Absolut, det der er at fange flest fisk. Det ligger over mig. Det ligger over dig, net der, ja. Det ligger over dig. Skal du have? Kom. Nej, se. Ja. Må vi se, om man så får en af taget nogen. Det er for mig til fætter, men man kan se det ret tydeligt på den der pind, der er den der. Hvad er det der? Det var det. Den har jeg det. Det var det. Selv det der på bunden der, det var ikke... Det var mucho forsigtigt. Har du lige fået en pappe? Den giver en utrolig fantastisk duft. Ja, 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 det er der. Kom lige efter den, der tog din, mand. Kom, mand. Ja, nu for helvede. Den er på vej, der er fuld fart på, du.
Ej. Den er væk igen. Okay. Nej, den er trukket ind i nogle græsser, eller jeg vil se, om det kan være, den har taget det af på benen af. Og se, den er tykket. Lige tykket på den gang. Hvad var det? Ikke, jeg har formet det så godt, som den er tykket det. Ej, men prøv. Altså, hvis det er så tit, der er hug, ikke, så kommer vi også til at fange et eller andet på et tidspunkt. Den er længe væk, den der. Den er sådan halv og fuld hjemme. Men der sidder den der til gengæld. Gjorde det ikke alle de andre gange. Ja, men den er søen, der er fanget, mand. Ikke den anden ende. Midten. Der er sammen, der rækker over her og bundfiskeri. Det er sgu da en guld. Er det en gulderen der? Ej, hvor er det vildt. Det tror jeg. Det lignede det der. Nej. Men jeg har fanget en guldørred på den grønne Libra Lure på bunden i Ålsbogård. Ja. Faktisk. Det gjorde jeg sidst, vi var afsted. Altså, det var jeg lidt overrasket over. Nej, for de tager jo alt. Men. De tager jo alt, men man kan trigger dem mange gange med deres egen farver, men de tager alt. Ja. Ikke sådan, guld er kunstigt, så. Nej, jeg vil sgu ikke give dig nettet. Når du fanger sådan en fisk. Ja. Med alle de fisk, han fanger. Så kan han godt køre på pølsevogn. Han kan han bare hente en grill, og så grille pølse til os. Det er den snart færdig. Jo. Du er godt klar, at du skal sidde hernede i 8 timer og vente og kigge på os andre, vi ikke fanger noget. Nå. Jamen, så er vi ind i, at det er bundfiskeri, der kører for os. Peter, du har bid. Ja. Må jeg tage noget? Nå, ja, så ja. Der går ikke mere end en minut imellem huggene, så det er åbenbart bundfiskeri lige nu. Så det gælder om at altid prøve ting af, finde ud af, hvad det er, der virker for en. Og lige nu, så er det bare vores bundfiskeri, der spiller, så vi giver det en chance. Vi har fanget på Libra Lures, vi har fanget på Powerbait, og vi har hug igen og igen og igen. De er bare meget, meget, meget forsigtige. Det er nok fordi, de er så forsigtige, vi ikke fanger dem på spoon og på aktiv bait og gummi og sådan ting, så er. De gider intet lige i dag. Og så kan så en gammel teknik som passiv bundfiskeri, der er meget forsigtigt sat op. Vi skal nok vise jer nogle forslag på, hvordan I kan lave et setup, hvor fisken mærker et minimum modstand. Det kan være det helt rigtige i hvert fald. Så kig med. Der kommer der nye forsyninger. I har også fanget det, der sat i, tror jeg. Åh, det har jeg. Ja, det er god en, den. Men spulen er lige nu, så skal jeg nok stoppe med at fiske der på fred og ros her. Det er jo en lille brun spule, jeg fik en turlig farve, noget mørkt noget. Jeg ved ikke. Ja. Og det var faktisk en af de der spule, som du sagde, det gør jo finger at prøve faktisk. Det der, hvor man smuser det med gummidyr normalt. Hvad er den her? Sejst, eller som er sejst? Ja, sjov lille spune, der er det. Den går faktisk livlig i vandet. Nej, lille forfor der. Den er kød. Hvad er den der kajt med i lommen? Var den der? Er den der virkelig? Den er der. Ej, det er godt. Så lykkes det alligevel. Så lykkedes det alligevel. Det var helt dejligt. Det var lækkert. Jeg ved ikke, om det var lige så rart for dig, som det var for mig, at det lykkedes. Jo, det var det. Det var efter meget, meget tildring. Ja. Meget, meget tildring. Men det er derfor, jeg elsker den stang der. Jo. Det er bare sjovt, der. Ah, han må bare fylde det ud bag.
stangen om på den her side. Over hende, så herovre på den her side, så kan jeg lige tage den ind her. Og det kan du også. Så væk med det der. Så. Du kan lige passe, det er den største fisk på søen. Ja. Nå, nej. Den ser i hvert fald ikke lille ud. Den ser i hvert fald ikke lille ud. Heller ikke, den er. Den virker okay. Den virker okay. Han kommer sådan tophændet tilbage. Men der er han bare ikke. Der skal vi jo. Vi skulle bare have brudt cirklen dernede. Ja. Det var, også, det var også det, vi blev enige om. Ja, så man bare lige har brugt den der onde sjæl der. Ja. Så. Man føler sig tungere, når det er så lang stang. Kan godt mærke, ja, at det er en, og så en hårdere kamp. Ja, og så kan jeg også godt mærke, at det er, hvad hedder det, altså den forkerte hånd i forhold til, hvad jeg plejer. Åh, ja, det må jeg undskylde. Ja. Så der er ikke det samme kræfter der heller ikke. Vi har en kæmpe en her. Vi har fanget en hej. Det lød godt. Vi skulle bare have brudt cirklen ned i den lille sø, så nu kører det bare, det gør det. Ja, det vil jeg da også gerne bruge cirklen ned i den lille sø. Det gjorde jeg så heller. Det her, det var tequila. Tequila, babe. Ja, det er lækker med den. Det var der. Det er fint. Hold lige se her. Her lidt tættere på, det kommer til at spille. Sådan, sådan. Ja, en ordentlig. En ordentlig fisk. Ja. Så må jeg ikke holde mig tilbage. Nej, nu må fætter også gerne fange en fisk. Han har været så sød at holde tilbage. Meget for min skyld. Meget pædagogisk. Ja. Var det virkelig. Og smidt lige din stak der, så. Nej, hvor lækker kæft. Der er ikke noget, jeg skal have den op. Det er som dyr, om det. Hvad er sådan noget? Den der, faktisk bare den der billige, mørke chokoladeflade, altså det, som banan. Når man vender fisketur med fætter og Jesper, så det her, det er det vigtigste. Du kan godt se, det der, det kan man godt blive afhængig af. Det kan man. Det er fedt. Lang stang, fløjfiskeri. Ja, faktisk lidt hyggeligt, det er. Jo. Men det var, altså den der, det var, altså der var vi jo heller ikke store. Det er jo, hvad er det, 2 år siden jeg fik den træ? Ja, men den er god at starte med. Ja. Og der kan bruges til noget fantastisk kunstfiskeri her til ja. Andet net. Jamen, tillykke. Endnu en til de stak. Sådan. Så du kan også. Jeg kan godt. Ja, det tog vi skulle bare lige have lov til at varme op. Ja. Det kan lade sig gøre. Ej, du var lidt. De kæmper helt vildt i det kolde vand der. Kan jeg det? Jamen, så står der 1-0 til dig nu. Du har ikke fanget noget i sidste time, så du har røget ned på 0. Ja. Har vi været her? 6, 7, 7 timer. 6, 7 timer, ja, ikke også? Ja. Så vi er hårdt kvæstet. Jeg tror, det er min længste fisketur i år, det her. Og status er, at vi kunne have fanget flere. Det er været sjovt at fange flere, men... Det var svært. Ja. Nu, så jeg glæder mig til at se... For nogen, ja. For nogen. Du skulle have været mere tusind, skulle du. Du har vundet alt op i tusind. Hvor er du? Hvis jeg havde været heldig der også, ja. Ja. Ja.
du fanger på primært på blink, ikke? Ja. Ja. Fidusen. Jeg fik på nogle af de der... jeg fangede på flere forskellige blink. Den der lille sidst eller et eller andet. Og tier blinket. Så blinker var... Jeg skulle blinke... en enkelt strip. Og en på stripper, ja. Ja, den der mærkelige stripper der også. Så blinker har klart fanget flest fisk. Dernæst vil jeg sige... Passiv fiskeri, sådan noget som bait på bunden, ja. Libra lures på bunden. Ja, det klæder vi også et par stykker på. Ja, ikke? Og det var det næstbedste. Ja. Det ringeste, det er gummi. Du har fanget en på gummi. Jeg har fanget en på gummi. Ja. Vi andre har ikke fanget noget på gummi, vel? Nej. Og jeg heller ikke. Jeg har slet ikke fisket med gummi. Nå, du har slet ikke gav det en chance heller ikke, okay. Og Peter, han er ikke med til at sige farvel, fordi han blev pigesur. Ja, så kørte den bare. Han kastede grej i åen dernede, så hvis der er nogen, der mangler fiskegrej, så kan det betale sig at lede dernede i åen. Fordi han skulle bare hjem. Nu er det slut for ham. Det var ydmygelsen. Han har været nede i Familiesøen og fisket dernede i 4 af de 6 timer. Og ikke fanget noget. Det kan han have knækket forfang, og han har... Ja. Det var ikke så godt. Nej. Det var ikke hans dag. Det var virkelig ikke hans dag. Så det er spændende på, om vi ser ham nogensinde igen. Ja. Ikke? Men du har haft en okay dag, ikke? Jeg har haft en god dag. Ja. Og forhåbentlig har vi fået et par tips med på videoen. Mm-hmm. Og du har fået på tips, ja. Og nu kan du få en powerbait også. Det kan jeg også. Ja. Så du har ikke brug for tips. Du skal bare have din fidusen der, ikke? Ja. For brug brætter og fidusen der, det kørte bare det godt. Jo, men de første dem klarede jeg uden. Det var det stod lige helt foran. Du havde fanget 3, inden vi nåede at rektere. Ja. Det var også nyt. De første 3 træk. Så er det jo så et spørgsmål, om I er langsomt til at rektere, eller om de jeg bare er god til at fange. De tæller ikke regnskabet. Vi måtte først gå i gang klokken 9, og vi har jeg gik i gang klokken 9. Åh, ja. Så var vi langsomt. Ja. Det var, men vi skulle også have kage, og der sodavand og morgenbrød. Og, ja. Ja. Det var hyggen. Videokameraet skulle køre. Vi skulle have hyggen med. Jeg tror faktisk, du var med til at ødelægge fiskeriet lidt for os, fordi vi skulle have kameraet hurtigt og klar, fordi du skulle absolut fange fisk med sammen. Nej, det tror jeg ikke. Jo. Sabotere os andre, ikke? Jo. Så vi nåede ikke noget. Nej, men vi har et bjergfisk. Vi har fanget mange fisk. Ja. Ikke også? Så vi skal ikke klage. 17 eller sådan noget. 17 fisk, ja. Det er i hvert fald mere end rigeligt til, at der er masser par dage. Det er der i hvert fald. Men det tog lang tid. Og vi har haft 2 udsætninger. Vi har heldigvis været med til 2 udsætninger. Der var en næsten lige, da vi kom. Mm-hmm. Som 10 eller sådan noget. Og så igen ved 12-tiden, for der gik ikke langt fra den første til anden udsætning. Første udsætning gik den gang i søen, og vi fangede lidt. Ja. Anden udsætning. Det døde faktisk næsten mere af. Ja. Det har jeg aldrig prøvet faktisk. Det gik den helt forkerte vej. Så I må se med. Nyd det, der bliver til noget i videoen, og så... Næste uge har vi en konkurrence med ind til, hvor det er Vestjyllands put-take. Og der er 2 vindere, der bliver trukket. Der ses. I skal ind og se den der live-video nummer 12, og så få skrevet ned på konkurrencen, så I kan komme med os ud og så hygge med os. Lære et par tips forhåbentlig også. Mm. Banker siger fedt, ligesom du gjorde i dag. Ja. Jeg var heldig i dag. Sønderbanket os, totalt. Ja. Så ses. Hygge.